Der er ikke noget storcenter i Aarhusområdet, som ikke har en juleudstilling. Vi kiggede forbi Storcenter Nord. Det var ikke kun julemanden, som kom langvejs fra. Peter fra firma Enjoy Sport tog turen fra Vejle til Storcenter Nord for at præsentere en mobilscooter. Peter har faktisk lejet en plads midt i storcenteret, hvor han her fortæller om en helt særlig julegave. Jamen, det er en mobilscooter, som man også godt kan give en julegave. Det er bare altså lidt dyrere. Det er simpelthen en trehjulet elscooter, som du kan klappe sammen, som du har en lille trolleykuffert med dig. Og det er rigtig mange, der er glade af, også her i Storcenter Nord. Det er lavet ud fra tankegangen, at det skal være et par ekstra ben, man kan tage med i bilen og bussen og flyet. Og blandt andet også, når man skal i Storcenter Nord. Der hvor bentøjet det ikke er, hvad det har været, det kan typisk være sklerosepatienter, folk med muskelsvind, folk med rygproblemer, folk med kroniske smerter, ældre mennesker, bindevævssygdomme. Ja. Der er mange forskellige ting. Der er mange muligheder. Ja, det er der. Hvor er nogen, der har købt den som julegave nu? Ja, der er vist et par stykker, der har, ja. Men det må jeg jo ikke stå og sige for meget om her. Der skal jo nødigt afsløre noget. Det er skønt, at ikke alle går over til kun at sælge på nettet. Hvem ved, om 5 år kan man måske kun møde julemanden på en hjemmeside.